way. Jeg ikke skal. Hvem skulle det? Det rykker tættere på. Der er en nede, når der er snak. To nakket. Et squad død. I'm fucking good. Kan man ikke gå til min box og klikke H på den, og så får hun sådan pings på folk? Nej, det er dem, der var, der dræbte dig, når man får pings på. Nå. Oh, fuck. Let's go, boys. Fuck, de bliver bare ved med at løbe rundt der. Mark, det er dig. Hvad sker der? Det koster jo bare AFK, eller hvad? Nok er Watson. Ah! Fik mig, Marker. Han er derovre. Ja, vi er begge to nede. Jeg har 6 skud tilbage. Ja, det var det. Åh, men... Jeg ved det, jeg kan prøve at beskytte dig, mens du resten ikke. Ej, han løber. Jeg prøver, hvis du prøver resten ikke. Yeah! Det er fucking løgn. Yes, Is get carried by Jimmy. The fuck. Ah, come on. Rando. Yep, he's out. No, I'm gonna help. Fuck low. Rest mig. Jeg ved ikke engang, hvor fuck du er, du er usynlig. Altså, rest of the fucking wicket. Are you dumb? Thermal station er... Tak, blå. Give it to me. Give me drop master. Jeg skal fint at sige, du er jo pro. Kom på det, du. Nå. Man. Amen. Måske havde han bare en dårlig dag. Og måske havde han bare en dårlig dag. Måske havde han bare en dårlig dag. Okay, I guess. jeg har altså ikke noget heal. Jeg popper ind til Rinches og prøver lige, som jeg ved ikke, så jeg kan være løber. En nok om. For helvede. Kommer. Jeg nokkede en. Det er sådan en abandoned match early, det. Det husker jeg det, som man gør. Jeg er ret meget tvivl. Nå, helvede. Hvad mener du, jeg skal ikke stoppe med? Nå, men den her rampart knippede mig. Rampart kravler op over på den tid. Herovre. Det er jo, det er mig. Eller det er true. Åh, nice. Jeg ved ikke, hvis det er worth it. Der er lige nu poppet et tårn lige til venstre for dig, hvis du kigger. De har ikke lige poppet det, de har sprunget i luften nu. Der er sprunget i luften? Nej. Nej. Og der er også to syringes der, I guess. Bare for mig lige, så jeg kan craft mig senere eller et eller andet. Bag dig. Den anden side. Venstre, højre, bag dig, for helvede! Den eneste kast, du ikke kan kigge på, til venstre. Den der, nej, højre, for helvede, der er en bag dig, du ikke kan kigge på. Jesus Christus. Jeg har en meget lys stemme, synes jeg. Du har? Ja. Det kan godt være på grund af din mikrofon. Wow, tror du, du havde en mørk, maskulin stemme, eller hvad? Jo, hvorfor? Stop, gå i rum.
Hvad er du færdig med at koge dit ris på, eller hvad?